Jeg føler måske, at der var forskel på, at mine veninder i gymnasiets største problem var drengedrama. Og jeg var sådan, når jeg forresten for halvandet år siden prøvede jeg at hænge mig selv i mit skab. Altså du ved sådan, der var men en kæmpe forskel både der. Mig og to folk, ja. Og vi skal finde ud af det. Det er fair nok, og det er normalt. Overhovedet ikke har lyst til eller at om det er ikke, at du overreagerer til, at du har fucking overdrevet følelser. Ja. Og samtidig så forhindrer det også lidt i at vokse op. Så derfor har man den her ting og barnlighed i sig. Hvor at jeg ved ikke, om jeg er klar. Og det kan være en kæmpe bonus. De sidste par måneder har jeg følt mig rigtig alene, og det er virkelig mærkeligt at sige, fordi jeg har lige fundet Otto, og jeg føler, at mit forhold med jer er sådan der det bedste, det har været nogensinde. Men samtidig så føler jeg mig også bare på et punkt, hvor jeg kan ikke finde ud af at sige, jeg er okay. Og det sidste år har jeg ikke rigtig taget meget for mig selv. Jeg har virkelig været sådan, jeg har virkelig, altså udskiftet mit misbrug på en eller anden måde. Og det kan jeg jo godt se nu, det kunne jeg se på det. Men altså sådan, det var meget det der med at drikke sig fuld, fordi jeg havde ikke noget bedre at lave. Altså, og gad ikke at tage mig sammen til at lave det nu. Og det skal der også være plads til, 100%. Men der kommer et tidspunkt, hvor det bliver for meget. Det er stadig en proces, hvor jeg lærer. Og det er noget, jeg skal give mig selv tid til. Men det er også rigtig svært at sige, det er fucking okay, at jeg skulle bruge noget tid. Fordi jeg føler, at når jeg kigger på så mange andre, så har det ikke taget noget. Og det ved jeg godt, det ikke er sandt. Men du ved, når man står i den situation, hvor man bare sådan, at der er ikke noget, der går, som det skal. Og ser folk har succes, altså sådan, så glemmer du lidt, at det tager 1000 forsøg. Jeg lige kom hjem på arbejde, og for 2 dage siden lavede jeg et rigtig risky move og ansøgte om en elevstilling til Matas i København. Samtidig er der problemstilling i, at lidt senere i dag, der skal Otto til samtale hos Danmarks Journalist- og Medieskole for at finde ud af, om han ligesom er en af de stykker, der får lov til at starte i Aarhus her til september. Det starter bare de her tanker i mit hoved. Sådan der, hvad nu hvis jeg ikke får elevpladsen alligevel? Hvad nu hvis både mig og Otto får et ja, og vi skal finde ud af det derfra? Hvad nu hvis Otto overhovedet ikke har lyst til, at jeg tager med ham til Aarhus? Hvad nu hvis jeg ikke er god nok til at få en elevstilling? Hvad nu hvis jeg ikke er god nok til Otto? Og det er så sindssygt angstprovokerende. At skulle tænke over alle de her ting, som jeg egentlig ikke føler, at jeg burde tænke over endnu, fordi alting i mig og Ottos forhold er gået meget hurtigt. Men jeg ved ikke, om det her bare steppet, der bliver for hurtigt. Og det er jeg bare rigtig nervøs for. Det er jeg sindssygt nervøs for. Jeg har så travlt i dag, og det har nærmest kun været sådan taktataber, der kommer og skælder mig ud, fordi vi har lukket toilettet om natten. Hej, hej. Hej, goddag. Håber så inderligt på at få den der fucking elevplads. Og det får jeg svar på mandag. Der. Er det ikke sindssygt? Det er my work, my job. Damn. Sidste halvandet år har jeg spenderet med at arbejde fucking nat hernede.
Det er altså et rimelig tarveligt job, hvis jeg selv skal sige det. Og i dag har jeg fået samtalen til elevstillingen. Den skal jeg til på onsdag kl. 16, så før det står sådan. Og det gør mig meget nervøs. Fuck, jeg er nervøs. Jeg ved ikke, hvor mange der kommer til samtale. Det er virkelig svært. Det er virkelig svært at skulle tage mig sammen til at blive et rigtigt menneske med et rigtigt job, med en uddannelse. Når man vokser op på den måde, som jeg har med at være selvmordstruet fra, at du er 11. Der tænker man ikke så meget på fremtiden, og man skal lave, og man er meget i tvivl om, det føler jeg, men man bliver meget i tvivl om, der overhovedet er noget ud for en, så hvorfor overhovedet spekulere på det. Og derfor har jeg aldrig rigtig tænkt på, hvad fanden jeg skulle lave. Og derfor er jeg virkelig meget i tvivl om, hvorvidt det her er noget for mig. Og det har jeg været med alt, jeg har overvejet at lave. Alle uddannelser, alle skoler, alting. Jeg har virkelig sådan, jeg har tænkt, det vil jeg gerne de første 2 måneder. Så jeg tænkte, hvad fuck laver jeg her? Fuck, jeg er bange. Fuck, jeg er sådan hjert bange for, hvad fuck, jeg skal efter sommer. Fordi lige nu, der er så mange forskellige ting, der spiller ind, og jeg ved ikke, om jeg er klar til nogle af tingene. Du skal ikke have den på, jo! Den passer dig bedre end mig. Så laver vi fucking DIY distortion top. Fordi jeg ikke har noget til på, mand. Yeah. Hvor tror vi, det... Hvor tror vi, en crop top skal crops? Altså, er du klar på, hvor meget af mit tøj, jeg havde ødelagt, da jeg var yngre? This is nothing. Jeg kunne faktisk godt forestille mig. Ja, min mor blev så sur på mig, hver gang jeg klippede hul af mine jeans. Yeah. Jeg tror virkelig ikke, mine forældre regnede med, at alt det med tatovering og sådan noget ville holde ved. Det er et vildt idé. Altså, jeg har stadig den samme septum piercing, de fik mig til at tage ud 3 gange. Man. Det var meget sjovt. Det virker sgu da fint. 1, 2, 3, så var der top. Ej, det er meget fint. Så er der slæb på. Det er perfekt. Det er smukt, tag den lige på. Det er bare lukket. Det er asymmetrisk. Åh, det er sjovt. Åh, det er noget, det er. Det er sådan noget, jeg skal lade være med, tror jeg. Nå, hvor mange dage skal jeg være hos dig? Du skal være hos mig til mandag, til tirsdag, til onsdag, til torsdag, til fredag. 1, 2, 3. 5 dage. Jeg fik den fucking, jeg fik fucking elevpladsen. Og de sagde bare, jeg har taget den her personlighedstest, så jeg har opgået sådan fuldstændig angst og stress over at have taget den her test. Så kom jeg ned og fik bare at vide, at jeg havde scoret pissegodt på alting og var et perfekt personlighedsmatch til deres butik på baggrund af ja, alle de ting, der gør mig til mig. Og vi kom faktisk også ind på den her dokumentar om, at jeg har bipolar. Og de sagde, jamen, det gør os jo faktisk ikke noget. Det gør os heller ikke noget, du har tatovering, eller hvordan du er. Du virker som et rigtig rart menneske, og vi føler, at vi kan uddanne dig inden for rigtig mange ting. Og vi har faktisk allerede lidt et brand, du godt må arbejde med, hvis det er. Og så det hele er bare faldet på plads. Og det er så mærkeligt. Det er sådan en mærkelig følelse i kroppen, at at jeg har fundet ud af, at jeg også bliver i København, og jeg stadig kan søge lejlighed med mine venner, og
være her i København og arbejde et fedt sted med mega nice mennesker, med noget, jeg interesserer mig for. Og har fået lov til at tage den her uddannelse i 2 år. Og, det er bare for vildt.